Come on. Goddag. Har du fået godt lagt dem frem i regnvejret? Ja, yeah, sådan der. Så er det ikke meget for at komme ud. Nej. Ja. Så. Åh. Oh. Hallo? Hvad der er nu om der? Ja. Hvad så? Ja. Hallo så? Ja. Hvad så? Åh, så, så, så. Ja, ja. Så. Ja. Ja. Oh ja, så, så, så.
You know? Thank you.
Snai to. It's done.